alle sammen. Mit navn er... Det ved jeg ikke, det har jeg glemt. Wow, klamt. I dag skal jeg bygge et hus for jer. Et meget smukt hus. Ej, det bliver sikkert tugrimt herinde. På min lille mærkelige herinde. Singleplayer-verden. Eller fuck det hedder. Singleplayer server. Eller lige meget. Der skal jeg bygge videre på min lille custom havrige pisø paradis. Jeg ved ikke hvad det er. Det skal være et lille medieval hus her. Vi skal bruge nogle forskellige blocks. Jeg skal lige have disse blocks af. Så skal vi bruge de 4 blocks der. Noget spruce wood der. Så skal vi bruge noget stone brick. Så skal vi bruge nogle stone slabs. Og noget cobblestone wall. Så skal vi bruge nogle bricks. Nogle brick slabs. Nogle stone slabs. Nogle mossy stone bricks. Og den sidste blok skal være cheese bla bla pis lort. Så skal vi have det første blok bliver bam right there. Okay. Meget godt. Det ser meget godt ud. Det ser meget fantastisk ud. Smukt. Indbydende. Så skal den gå 2 bloks her og her. Og vi skal så have placeret noget stone brick der. Så skal den gå 3 her, og vi skal have noget stone brick op af her. No fucking way. Vi skal have noget spruce wood der. Nogle planks. Som vi også skal bruge. Så skal vi have nogle junk leaves. Fuck dig stone. Fuck dig brick. Som skal være her. Oh, ja. Så skal vi have noget fence. Som vi kan bruge her. Vi bygger den videre op af her. Det ser ikke helt dårligt ud. Kunne man godt se noget bedre ud. Men det tager vi hen ad vejen. Så placerer vi noget cobblestone walls der og der. Så tager vi den ud dertil. Og så køber vi den 3 hen ad. Så der. Placerer det der. Så kører vi der og i der. Og sådan set bare kører vi der. Jeg gør det samme igen her. Og bam, placerer den der. Og så laver vi en af her. Bum. Sådan. Perfekt. Jeg ved ikke hvilken bygning det her det skal være. Det skal være noget. Man kan lave det i en smed måske. Til en smed hedder det. Skulle man måske til at gøre det? Det kunne vi godt. Okay. Så skal vi have lavet lidt om på designet. Vi skal have en 3 hænder i der. Så skal vi have den 1 hænder i der. Det kommer heller ikke til at gå. Så skal vi have den to hænder i der. Og så tager vi en 1 hænder i her. Godt. Nu går det op. Så skal vi have en 3 hænder i her. Og 3 hænder i her. Nej. Jo. 3 hænder i her. Så skal vi have en dør her. Så skal vi have en. Kommer til at gå op i der. Er det det her? Det er måske også lige... Så kunne jeg godt få den til at gå der her. Så den kommer til at være der. Kommer det til at stå ind. Og så her kommer det til at stå ind. Det er måske okay. Så tager vi den ene ud af her. Så kører vi den 3 hænder i her. Kører den her ned, altså ser det for kant ud. Kører den her i der. Og så kører vi den. Bop, så tager vi den bare 4 der. Det er okay, den står lidt åbent. Gør det som her. Placer den her. Propper op af. Placer nogle blade. Placer blade. Det giver en fed effekt, synes jeg. Put den op af der. Put den op af der. Laver sgu lige lidt om på noget her. Sådan der. Der er plads til dem her. Put dem op af der. Giv mig op af der. Ej, hvor er det bare varmt, mand. Wow, 2 dumme fluer. Gå væk.
off you go. Og det samme gør vi her. Og placerer dem heroppe. Gå du væk, dumme fluer. Ja. Placerer så videre igen. Dernede. Nu herom til. Hvad fanden gør vi hernede? Sådan der. Meget, meget bedre. Det ser sgu også lidt bedre ud, faktisk. Meget bedre, meget bedre. Sådan der, så putter vi der, og så der, og så der, sådan, done, perfekt. Smukt. Kunne det være der, kunne det være der. Eller nej, vent. Der skal laves noget ild, et ildsted. Det skal være noget netherrack til. Så køber vi noget af der. Jeg har aldrig prøvet at lave sådan noget lille pisse her før. Kæft, hvor er det grimt. Hvordan laver man det her lort? Wow, hvad er det her fucked? Lige meget, vi laver bare et hus. Ingen smed her. Jeg skal lige have researchet efter den her video her på, hvordan man fucking laver det der. Halløj. Noget. Pejs. Ovn. Et eller andet. Så skal vi bruge nogle bricks. Her. Der, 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 der. Der, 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 der. Der, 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 der. Der, der, der. Så skulle jeg lige have lavet huset færdigt først. Det er meget. Jamen, hvad skal vi så have gjort med den her over? Sådan noget her. Måske så skal vi bare placere dem sådan der. Ligesom vi har gjort på de andre. Altså laver jeg bare lige lidt større vindue den her. Dobbeltdækker vindue. Dobbeltvindue. Sådan der. Bedre. Så tror jeg bare, vi skal have sat noget af der. Sat noget af her, her, her. Det er okay, det her. Måske man skal noget terrasse herude eller sådan noget. Ser vi til. Så er det lidt dag. Tak. Meget bedre. Og så placerer vi mig bare her igen. Der. Der er allerede placeret. Kører vi på. Nej, det ved jeg sgu heller ikke helt. Så vi venter med det der, og så fuldender vi lige det her først, og så ser om det her det kan gå op. Det bliver okay.
Nej. Måske man skulle tage den sådan der i stedet for. Den er står sådan rimelig meget i vejen, lad os sige det sådan. Tak. Det skal lige fikses. Det kan jeg ikke til at gøre lige, når det spilder tid. Dagen. Nej, det er godt. Jeg prøver lige at vente en gang. Så vi fjerner dem her op igen. Så kan man nemlig altid lave en etage mere på. Præcis, det er det vi gør. Det er sgu det vi gør, du. Så jeg tog der, en der, putter dem op der, hov, forkert, der. Putter vi to på der, bygger den der, og så placerer vi der. Perfekt, smukt, nemt. Det er okay, ja. Og så bliver det meningen, at der skal stå et tårn her, eller sådan noget. Her, I guess, og så skal der køre en mur rundt af der, og så skal der være her rundt af. Og så rundt af der, så skal der stå et tårn op der, og så en port der, og så hen af der, og så skal der være nogle flere øer derude. Godt så. Og det skal være noget italiensk stil, der bliver kørt her. Så vi skal lave nogle marker nedad her. Det skal vi heller ikke i gang med nu, det her, altså. Helvede, jeg mister koncentrationen. Jeg vil mene, der skal være noget. Fuck nu af! Flyver. Jeg kunne simpelthen tæve den, ikke? Det skulle være noget tæve, det skulle. Det er sådan en sav eller sådan noget. Små piger, der står og skriger ud for vinduet. Wow. Der bliver dog ikke så meget italiensk over det her, som flertal kører italiensk. Det bliver en lille smule italiensk og en lille smule det der endede halløj. Everybody moves kung fu fighting. Der. Fuck, jeg får spattet det her, mand. Og så op der. Ej, jeg skal altså have et Counter-Strike game efter det her. Skal jeg? Jeg skal slet ikke tage det. Koncentration i alt for lang tid. Kan min lille hjerne slet ikke køre. Yeah, that looks very cool. Very cool. Det ser sgu meget godt ud, ærligt talt.
der. Og så eventuelt noget glas her. Her. Hernede. Der skal så være en dør der, så der skal vi ikke have blokket for. Og her, det er ikke helt. Ser lidt fucked ud det her. Hvad der sket her? Der er okay med plads herinde. Det er ikke fordi, der er frygtelig meget plads. Det er et lille hyggeligt hus. Indvendigt i hvert fald. Udefra er det lidt mere fint. Jeg skal 2 på, så der. Jeg synes faktisk selv, jeg er meget godt tilfreds med det her. Jeg har aldrig rigtig prøvet at bygge den her stil her før. Medieval har jeg faktisk aldrig rigtig bygget 100% i. Så det er lidt noget nyt for mig, det her. Ja, det der, det ser bare fucked ud, ikke? Det kan det der egentlig også. Og det går bare ikke så godt for mig lige nu. Det mangler bare et eller andet der. Det er bedre. Det er bedre. Det går bedre. This is some really hardcore shit. Oh my god. Det er very cool ud for den her af. Det vil jeg selv sige. På den her side her, der ser det meget godt ud. Meget godt. Så vil jeg have placeret noget herover. Og her. Og det er ikke noget værre, når man sidder og spiller op på en fed server. Faction eller noget Towny, og man så løber tør for clay. Så må man hente det igen. Det er lidt sjovt. Der skal være noget her. Skal den ind ud af? Den skal sgu ind ud af. Papa, IQ. IQ Miller.
hopper her. Og her. Og her. Og her. Og her. Arbejder. Og ind i fucking det hele her. Godt glemme det. Jeg smadrer mig ikke. Dumme virkelig. Den troede lige, den kunne. Men den kunne ikke. Jeg skal lige teste noget. Bare lige for at det lige går lidt hurtigere. Wow, hvad er ID'en på den? 108. Wow, det virkede slet ikke. Undo. Dum idé. Dum idé at snyde. Går. Det skal prøves. Nogle gange virker det, andre gange gør det sgu ikke. Nu er spørgsmålet bare, om der skal dem her ovenpå. Eller om det så bare bliver for meget med taget. Jeg kan godt putte nogle andre slabs ovenpå. Jeg tror bare, jeg beholder mit sådan her. Så vil sige, så kan I jo selv bestemme, hvad I vil gøre. Det der ser bare quite fucked ud, ikke? Det er meget godt der. Jeg er selv faktisk meget tilfreds med det hus her. Det var lavet. Lidt grim satan her. Så mixet sammen. Nu skal jeg så indenfor have lavet noget. Hvis vi så lige er lidt frække her, så gør vi sådan der. Lige og rydder den her. Så laver vi sgu lige noget af det her. Hold kæft, en dårlig måde jeg gør det her på, når jeg har single player commands på serveren. Eller på tingene her. Single player verden, eller hvad fuck det hedder. Okay.
Skal jeg bare lige se, om jeg kan huske den der i Allah Habibi kommer ind der. Jeg skal kunne huske. Wow, jeg kan slet ikke huske den. Den er helt væk. Den er sådan. Helt et eller andet land, jeg ikke ved, hvad hedder. Den er helt godt. Det er sgu da et pisse smukt hus. Altså. Ej, jeg ved det ikke. Altså, det er meget godt. Jeg er selv meget tilfreds med det. Jeg skal lige få noget command her. De må jo lige undskylde. Hvad der er lidt tid. Den command, den kan jeg bare ikke huske. Jeg vil i hvert fald have startet en sti her i dag. Kan bare lige huske den. Indretning af hus. Det kan jeg ikke finde ud af. Det kan jeg lige så godt indrette. Så det må I sgu selv begynde med. Jeg ved ikke. Jo. Nu har jeg kun én ting at sige. Tusind tak, fordi I så med på videoen her. Hvis I kunne lide, hvad I så kan I altid smide et lille like. Hvis I var vilde med det, så kan I smide et subscribe. Og hvis I synes, der var noget, der skulle gøres bedre, kan I smide en kommentar. Alt godt kritik tager jeg imod. Jeg har en ting at sige, og det er, at vi ses i de næste videoer. Hej hej.